I aften er det endnu en gang tid. Tid til at sige tak for et dejligt år og byde et nyt velkommen. Tid til at se tilbage, evaluere og skue fremad. Tid til at mindes og glædes. 2019 har for mig budt på en masse nye, skønne mennesker og steder. I foråret var jeg med til at afvikle Titlen Festival, der med navne, som også bookes af Roskilde Festival, fik slået fast, at vi mener det, når vi laver festival. I sommer blev jeg magister i kognitionsvidenskab og egentlig klar til at ramme arbejdsmarkedet. Men faldt over en etårig kandidat i anvendt kognitiv psykologi, som jeg følger nu. Den ledte mig 9 uger til Utrecht i efteråret, hvor jeg udfordrede konceptet hjem ved at være hjemløs og bo på vandrehjem, sofaer og ekstra madrasser hos de mennesker, jeg nu kender der. De sidste 2 måneder har jeg slået mine folder i praktik hos Meyers Madhus i København, hvor jeg har lært dem, hvad en som jeg kan, og gjort mig selv klogere på, hvad jeg ønsker af min kommende karriere. Stadig hjemløs, og med de fleste af mine ejendele pakket langt væk i kasser, men langt fra rådløs, og med de vigtigste ting lige ved hånden. På trods af, at jeg har været vidt omkring og besøgt store dele af Europa i 2019, kom jeg i hus med et personligt mål om ikke at flyve i 2019. Det synes muligvis let, og burde i hvert fald være det, men jeg var blevet forventet med at hoppe på et fly, når udlandet kaldte. Ja, selv når jeg faktisk bare skulle til Jylland. I virkeligheden har det ikke handlet om at flyve mindre, men om at ændre en vane. Sådan er det for os alle sammen. Desværre er de vaner, vi skal bryde. Vaner, der skal brydes for at drive samfundet fremad. Vaner, der skal brydes for at sikre menneskets og klimaets overlevelse. For nogen handler det om at spise mindre kød. For nogen handler det om at spare på strømmen. For nogen handler det om at købe klimavenlige aktier. For nogen handler det om at dele bilturen på vej til arbejde med et par kolleger. For nogle handler det om at købe mindre nyt tøj. Og for alle handler det om at ændre en lille smule ved det, vi gjorde før. Det er forskelligt, hvad du og jeg kan ændre. Det er forskelligt, hvad du og jeg synes er let at ændre. På vejen mod en bedre verden må vi ikke fordømme dem, der prøver. Lidt er nu engang bedre end intet. I sidste ende står vi bedre, hvis alle gør bare en lille smule, end hvis et fåtal banker sig i hovedet for ikke at nå det hele. Hellere lad os inspirere af, hvad vi hver især gør. Spørg ind, vær nysgerrige og lære. Hellere end at prædike blindt om vores egne bedrifter. Da jeg i 2019 valgte at flyve mindre, var det fordi det var et sted, jeg følte, jeg kunne sætte ind i mit liv. Det ville have stor betydning for mit klimaaftryk. Jeg tænker og taler ikke grimt om folk, der flyver. Og jeg ved også, at der er mange aspekter af mit liv, der kunne trænge til en klimaafpudsning. Men ligesom man ikke løber et maraton fra den ene dag til en anden, men lægger en lille smule til distancen hver uge, for ikke at knække nakken på den psykiske store opgave. På samme måde bliver vi bedre til at skabe en bedre verden ved at tage et lille skridt ad gangen. Om det er ved at isolere loftet, køre mindre, skrotte brændeovnen, købe lokale dagligvarer eller indføre kødfrie dage, så er hvert lille skridt et skridt i den rigtige retning. I aften tager vi hul på 20'erne. En af de første perioder, hvor vi virkelig har benyttet årtidets navn
som definerende reference for en bestemt tid. Foran os ligger 20'erne, 30'erne, 40'erne, 50'erne, 60'erne, 70'erne, 80'erne, 90'erne, 0'erne og 10'erne. På samme måde, som de ligger bag os. Fremover vil 20'erne ikke længere blot være kendt for jazz og vild garçonstil, speakeasy-barer og lange cigaretholdere, børskrak, penicillinopdannelse, Sovjetunionsdannelse og radiostationsetablering. Nu handler 20'erne også om klimatilpasning, 2020 eller 25-mål, om grøn vækst, om verdensmål, om mindre penicillinbrug, splittelsen af unioner og udfasningen af flowradio og tv. Det bliver sjovt at se, hvordan vi håndterer det, at 20'erne kan referere mere end til en periode. Samtidig er referencen til et enkelt årti et tegn på, at udviklingen går så stærkt, at hvert årti adskiller sig fra hinanden i højere og højere grad. Og når det går stærkt, bliver det kun ekstra vigtigt at holde fast i nuet og nyde at være til stede der, hvor man er. Uden at være andre steder samtidig med. Uden at være på mobilen. Men være lige der med de mennesker, man er der med. Det tror jeg vil være den bedste gave, vi kan give til hinanden i det kommende årti. Nærvær. Jeg vil gerne sende nytårshilsner til familie, venner og bekendte i både Danmark og alle andre lande. Tak for et skønt 2019. Tak for et dejligt årti. I har alle været med til at gøre det til lige præcis det år og det årti, det har været, fordi I er jer. Bliv ved med det. Tak for, at I er en del af mit liv, og for at gøre det til den udsøgte fornøjelse, det er at kende jer. Jeg ønsker jer et givende og vanebrydende 2020 og nyt årti. Godt nytår.